Hvad står der på planen? Skru ned for solen mellem 12 og 15. Det er godt, Billy. Og hvorfor skal man det? Det ved jeg heller ikke. Hvad er det, I venter på? Bare tage til vandet. Vil formanden for kræftens bekæmpelse, Fred Olsen, være så elskværdig og ledsage kronprinsesse Mary heroppe på scenen? Prinsessen, måske være så elskværdig at fortælle, hvad vi dog skal bruge af det her til. Men det gør jeg gerne, men børnene ved det selv. Jeg synes, vi skal spørge børnene. Den her solcreme, den skal man faktisk sætte i søde, når man skal sætte på solen. Så kan man også bruge sådan en her. Jeg er meget imponeret over, hvor mange børn er ved. Alle kan have en jeg erklærer solskabatten 2008 for åben.